Velkommen til Smiling SMS. Smiling SMS er en gaveportal, hvor du kan købe gaver og sende personlige hilsner til venner, familie, kollegaer, forretningsforbindelser. Det hele foregår via mobiltelefonen, hvor der bliver fremsendt en gavekode på sms'en. Gavekoden vises i butikken, der herefter udleverer den købte gave. Jeg vil nu guide dig igennem et køb på Smiling SMS, så du får en fornemmelse af, hvor nemt og hvor sjovt og hvor hurtigt det er at handle på Smiling SMS. Dette er forsiden af Smiling SMS. Her er en beskrivelse af, hvordan man handler på Smiling SMS. Forskellige svar på diverse spørgsmål. Det giver dig en fornemmelse af, hvordan det er at handle herinde. Her kommer den video, vi sidder og optager lige nu, til at ligge. Vi er med på Facebook. Klik endelig ind og bliv fan der. Vi er på Twitter, hvor du kan følge os. YouTube kommer denne video også til at ligge. Vi har et nyhedsbrev, vi udsender med jævne mellemrum. Tilmeld dig her. Er du virksomhed, kan du ringe til os og høre om, hvordan du bliver samarbejdspartner med os. Hernede, indtast en e-mailadresse på en god ven og fortæl ham om Smiling SMS. Og endeligt står der lidt om os herover. Hvem er vi? Og de gængse handelsbetingelser, der gælder, når du handler inde på Smiling SMS. Lad os komme i gang med at købe en gave. Heroppe i toppen af fanebladet Alle gaver. Herinde har vi listet vores samarbejdspartnere rundt om i hele landet. Dette er den samlede oversigt, og denne oversigt vil selvfølgelig vokse, efterhånden som gaveportalen bliver større. Du kan sortere på byerne, hvor vores samarbejdspartnere ligger. Prøv at tage Aarhus. Du ser, vi har 8 samarbejdspartnere i Aarhus. Når du har valgt en by, kan du også sortere på priser. Hvilke prisleje skal dine gaver ligge i? Her får du så vist de gaver, der findes mellem 50 og 100 kroner i Aarhus. Jeg klikker tilbage på oversigten. Det samme. København. Og så videre. Find den by, hvor du har en god ven, der skal have en gave. Find den butik, du ønsker at handle i. Sorter på prisen. Og så er du i gang. Jeg har en god ven, som jeg ved elsker at komme på Café Gemmestedet i Aarhus. Min ven har haft meget travlt for tiden, så nu tror jeg vil glæde ham med en lille kop kaffe og en hyggestund på Café Gemmestedet. Her på oversigten vælger jeg Café Gemmestedet. Og jeg vælger hernede at købe en kaffespecialitet. Det betyder, at min ven han kan selv vælge, hvilken kaffe han vil have, når han kommer ned på caféen. Jeg trykker ganske enkelt køb gave. Gaven bliver nu lagt i indkøbsvognen. Og inden jeg kan gå videre med min handel, skal jeg oprette en profil, hvis jeg er ny bruger herinde. Jeg har handlet herinde før, så jeg indtaster mine oplysninger, som jeg har givet første gang jeg handlede herinde. Jeg logger ind og får nu at vide, at varen er puttet i vognen. Jeg klikker på indkøbsvognen. Her kan du se, her ligger der en kaffespecialitet. Jeg kan vælge at afslutte min handel nu ved at indtaste navn og mobilnummer på min ven og en lille hilsen. Jeg kan også gå tilbage og handle videre. Det kan være det samme sted, det kan være en ny butik, det kan være en butik eller café i en anden by. Jeg kan købe lige så mange gaver jeg vil, hos lige så mange samarbejdspartnere som jeg vil. Herinde, for hver produkt der bliver købt, bliver der listet muligheden for at indtaste et navn og et mobilnummer og en hilsen til hver af de produkter du har købt. Jeg vælger at afslutte min handel nu med en hilsen til min gode ven. Her bliver det vist, hvad der kommer til at stå i hilsen, og bemærk her står der, din hilsen står her, og det er den hilsen du indtaster hernede. Min gode ven hedder Karsten. Jeg indtaster Karsten. Navn. Karstens mobilnummer indtaster jeg her. Og herover skriver jeg min hilsen, der kommer til at stå i den sms, der bliver sendt til Karsten. Tag en slapper på gemmestedet. Det fortjener du. Jeg er klar til at bestille mine varer. Her er oversigten over, hvem det er, der har købt. Det er så mig. Hvad jeg har bestilt. Her kan jeg læse handelsbetingelserne, hvis jeg ikke allerede har læst dem. Jeg accepterer handelsbetingelserne og bestiller og betaler mine varer. Nu åbner betalingsvinduet sig, her hvor jeg skal indtaste mine kortoplysninger. En række forskellige kort kan du vælge herinde. Jeg tager et dankort. Her
Indtaster jeg mine kortoplysninger. Gennemfør min betaling. Og nu er handlen afsluttet. Her får jeg min ordrebekræftelse. Den bliver samtidig sendt til min e-mail. Mens jeg sidder og læser dette, bliver der nu sendt en besked til min ven Karsten om, at han kan gå ned på Café Gemmestedet og hente den kop kaffe, jeg har købt til ham, og han får selvfølgelig samtidig den personlige hilsen, jeg sendte til ham. Så nemt er det at handle og købe gaver i Smiling SMS, og tro mig, i den anden ende sidder der en person, der bliver rigtig glad for din lille hilsen og din lille gave, som han har modtaget på sin mobiltelefon. Til sidst vil jeg minde om, at du kan følge os på Facebook, følge os på Twitter, du kan signe op til vores nyhedsbrev. Hernede kan du ved at indtaste en e-mailadresse fortælle en god ven om Smiling SMS. Tak fordi du kiggede med på videoen. Vi glæder os til at betjene dig.